Hej Sus, det er din store dag, og det er fantastisk at få lov til at fejre dig. Jeg vil bare sige, at jeg er stolt af dig, og jeg elsker dig, og jeg håber, du får en fuldstændig fantastisk dag at leve. Hej Sus, tillykke med nominationen igen. Jeg tænker jo sådan lidt, den der gang, vi mor fortalte om, at du gik i højhælde sko. Det var ikke hele historien, den vi fik der, fordi hvis vi skulle have sagt noget der, så ville vi have fortalt dem alle de gange, at vores sko var væk, fordi du lånte dem. Og vi faktisk ikke kunne høre selv tale nede i stuen, fordi at du gik i højhælde sko op og ovenpå. Så det er du rigtig, rigtig god til. Du må vi lære nogle tricks af i gang. Ha' en rigtig god dag. Kære Sofus, du kan få min tale på skrift, fordi så står det hele i det. Men ellers så vil jeg jo sige, at der var noget, jeg udelod fra talen. Og det var faktisk, at vores slåskampe, de var slut. Og det var det, fordi du var stærkere end mig den 17. februar 2015. Så nu er det ikke sjovt længere, men det kan være, at det genoptages på et andet niveau på en eller anden måde. Kære Sofus, håber du har en rigtig dejlig dag, og det bliver sjovt, når du ser det her. Om lang, lang tid, der er nok noget mere gråhåret. Måske går jeg med en rollator, hvad ved jeg. Men ingen tvivl om, at vi vil have det sjovt. Tillykke med dagen. Hej, hej. Jeg håber, du kommer til at nyde denne video, når du ser den en gang om rigtig mange år, og at du får en god dag. Jeg glæder mig til, at du skal se min video, jeg har lavet til dig. Lige nu så ved du ikke, jeg har lavet den til dig, så det bliver spændende det her. Yes, Sofus, mange gange tillykke med dagen igen. Du går i min fodspor og bliver, nonfirmeret, det synes jeg, der er godt gået. Og ja, jeg håber egentlig bare, at du nyder dagen, og når du ser denne video igen om lang tid, vil huske på, hvor god en dag du har, og hvor flot et billede du har stående, som dig stod for at få lavet. Lige meget hvad andre siger, så er det min idé, ikke andres, nogen som helst. Overhovedet. Nej. Så ja, håber du har en god dag, og vi ses på den anden side. Allerkæreste Sofus, tusind tak fordi jeg er her i dag. Det ved du, at jeg blev sindssygt rørt over. Så var jeg så, næste gang du så mig, så nu begynder du vel ikke at tude. Men noget andet jeg er rørt over, det er at komme i jeres familie. Og jeg har det privilegie at være din mors veninde, og at der så oven i købet er sådan nogle størrelser med som dig og dine to søskende. Det er fantastisk at være en del af sammenhængen, og jeg nyder rigtig, rigtig meget at være med og komme med til forskellige ting og bare møde jer i hverdagen og opleve dig, som er sindssygt sjovt. Altså, hold kæft, hvor har jeg grinet mange gange over dine pussy indfald, fordi dem er der delt med mange af. Du er en fantastisk knægt. Du er kongelig. Det er helt sikkert. Jeg er vild med dig, Sofus. Kom så, Lars. Vild med dig, vild med mig. Hej, Sofus. Jeg er stadigvæk større. Jeg er stadigvæk stærkere end dig. Så mavepumper, dem er der mange i vente endnu. Kan du have en rigtig god dag. Du siger noget, også. Du kører bare. Du kører. Hej, Sofus. Jeg synes bare, du har bare sådan et lækkert hår. Hej, Sofus. Tillykke med en stor dag. Og tak fordi vi måtte komme med. Jeg er sikker på, at du nok skal klare dit voksenliv også fremover. Du har det gode humør og kæmpe vinger bagud. Bliv ved med det, så skal det sgu nok gå godt. Lille hilsen til dig, Sofus, som nok har ændret vaner. Da du var sådan 4-5 år, der gav du ikke hånd, når du hilste på folk. Du slog en baglæns salto. Sådan sagde du goddag. Ha' det godt fremover, ven. Så vi har Sofus. Også da min kom ind de gab var ni van vi det på det non confirmation ขอบคุณสําหรับงานเลี้ยงที่น่ารักและทุกๆคนที่นี่น่ารักและสุฟุตน่ารักมากทีลึกกับเดกออกกูฟาร์มออกชักพอดีย้ายพอคําอินที่ตีนnon confirmationHej Sofus. Tak for invitationen. Den gælder jo for dig også. Du ved, I har en standing invitation, hvis I vil det her. Og have lidt udfordringer i at kaste med knive og økser og sådan noget. Jeg håber, vi ser dig en gang imellem. Men rigtig god vind fremover fra os alle sammen i Hollandsbjerg. Hej. Tak.
Tillykke med dagen. Sofus, det er simpelthen så dejligt, at vi er familie. Og det er noget af det bedste, vi vil sige til dig, det er tillykke med, at du er den, du er. Fordi det er noget ganske særligt. Og du gør det faktisk godt, ret godt, det der med at være lige præcis dig. Ja. Cher Sofus. J'avais pensé d'acheter plein de vaches curry, mais il n'y en avait plus dans le supermarché, alors je me suis contentée de te faire une mousse au chocolat. Elle n'est pas tout à fait réussie comme je l'aurais espéré, c'est un peu compact, mais ça a bon goût. D'après oui, c'est très bon. Marie, tu aimes le sport avant? Oui. Et Claire, elle voulait très bien être là, mais elle te dit... qu'elle aime et elle vient d'avoir. Voilà. On te souhaite une très très bonne journée et on est très content d'avoir pu être là avec toi aujourd'hui. Et on espère que tu viendras nous voir bientôt au Rousse. Bisous. Au revoir. Tillykke! Tillykke! Det er lade version. Du er dejlig. Ja, det er. Og flot. Og sej. Og brun. Og cool. Og bananspisende. Og Nutella elskende. Og det er en dreng. Hallo, kom væk. Skrid. Kom væk, Sofus. Skrid. Kom væk. Tillykke. Så tøser. Vi er færdige. I skal have et hop. Så er jeg dansk, du tror, du er forbi. Kom. Også dig. Kom. I skal helt hen til væggen. Helt hen til væggen. Nu. Ja. Sofus, alle tiders familie, du er del af. Vi er så glade for at være sammen med jer, og så især i dag, hvor du bare er... Ja, mens et eller andet i skysovsen. Ja. Midtpunktet, og vi lærer noget nyt om dig, som er bare fantastisk, og vi glæder os til at se dig videre i de næste mange år. Så held og lykke med det. Tak. Ja, og jeg vil også sige, Sofus, jeg er rigtig glad for at lære dig og din familie at kende, og rigtig glad for at være med til din fest i dag. Og skal vi ikke lige... Yes! Vi går med dig, jeg skal komme lige højde. Ja. Tillykke, Sofus. Ja. Ude i ørkenens brændende sand både vakler en lille fortvivlet mand. Han hedder Sofus. Sofus med krummerne i. Sofus fra Danmark. Tillykke med dagen. Rigtig dejligt at være med, Sofus. Hej hej. Hej Sofus, jeg vil bare lige hurtigt sige tillykke og håber, du har nyt dagen og får en god blå mandag. Og det er fandme dejligt at have familie og kende dig. Tillykke. Hej Sofus. Hej Sofus. Tillykke med din konfirmation i dag. Vi er rigtig glade for, at vi måtte have lov at komme ned og fejre den her store dag sammen med dig. Det er faktisk ikke. Det er sejt, at den bliver fodbold. Mikkel, vil du sige noget? Nej. Nej. Vi håber bare, at du får en rigtig god dag, og vi kommer til at sige noget mere til dig. Hvad skal vi sige? Det var det. Sofus, vi synes bare, du er dejlig. Og vi er det altid hyggeligt at være sammen med dig. Er det ikke rigtigt? Ja, det er også hyggeligt. Ja, det er dig bagefter med det. Det er altid super hyggeligt at være sammen med dig. Så tillykke med den. Ja, tillykke med den affirmation. Du er så sød, du er dejligt, men... Du er min kærlighed. Kærlighed bare. Det er til dig. Det er til dig. Men du har da en kæreste. Det vil jeg godt. Min player. Er det det? Ja, det. Tillykke, Sofus fra fætter Emil. Det har været en fornøjelse at være til din konfirmation. Yeah.
Jeg synes, det er enormt imponerende, hvor smukt du har taklet alle de her udfordringer, der er i det her konfirmationsshow. Altså, det har virkelig været et udstyrstykke. Det synes jeg bare er enormt imponerende. Og sådan komme igennem det så flot, og ved, at jeg selv ville være faldet fuldstændig igennem. Så skud ud herfra, for det går på mig. Hej, hej Sofus. Tillykke med dagen. Og i dag, men også mange andre dage, tænker jeg faktisk tilbage til vores tid, vi havde i Norge, med den her gang voldsom bank. I gav mig blandt andet også dig. Og det håber jeg, vi kan gøre en gang igen senere, måske i Norge. Hej. Hej Sofus. Jamen, jeg vil gerne ønske dig rigtig hjertelig tillykke med i dag. Vi har glædet os til at komme og fejre dig, og du er altid en fornøjelse at være sammen med. Så vi glæder os til, og jeg glæder mig også til at have rigtig mange dejlige stunder med dig fremover, og det gør mine børn også, så hej hej. Hej Sofus. Hjertelig tillykke med dagen. Jeg håber, du har haft en fantastisk dag. Tusind tak, fordi jeg måtte komme med til at fejre dig. Hej. Hej Sofus. Der skal jo være stor tillykke her fra min side. Det er jo fantastisk at få lov til at være med til sådan en rigtig hyggelig dag med alle venner og bekendte og familier og så videre. Vi er rigtig glade for, at vi har været med, og det har også været fantastisk at høre hele din livshistorie fra både den ene og den anden. Så bliv ved, keep cool. Tak. Blum. Hej Sofus. Jeg vil altid huske dig for at være en lille spirvip, når vi har været på sommerferie sammen, og jeg har da rigtig meget af dig. Så jeg vil sige til dig for fremtiden, kæmpe vinger bagud, og bliv ved med at være så glad som du altid. Tak for mange ord. Hej Sofus! Det så da ikke! Du må da ikke gå i byen endnu, må du? Må han det? Jo, det. Jamen, så er der skål og tillykke med, og må du få en fantastisk fortsat god dag med alle dine hey stations. Prøv lige at forstyrre kameramanden. Det står ikke til mig. Hvis du kunne se kameramanden lige nu, så er hun ved at brække sig igen. Den stikker helt af fra den. Så få en fed dag, og jeg regner med at blive inviteret til filmaften og gameaften med det der store fjernsyn, du har fået dig. Og så glæder jeg mig til at række dig hejnet. Skål!